Kunstneren Søren Zip er i gang med at lave 4 nye masker til danserne, som danser partiet som Harlekin på Tivolis Pantomimeteater. Lidt forfængelig har man lov til at være, ikke også? Altså jeg er faktisk ret stolt af, at jeg har fået lov til at være den, der laver deres masker. Det er en gammel skomager teknik, der bliver brugt. Det der med at lægge opblødt kerneleder på en trælæst. Hvordan kom du til at lave masker? Jamen, det startede egentlig med, at jeg er uddannet mimisk skuespiller i København. Jeg skulle selv betale for min teaterskole. Jeg har sådan en idé om, at det er godt, man klarer sig selv. Så jeg måtte have det arbejde, jeg nu kunne have som opvasker og så videre. Og så lavede jeg masker til ham, der havde teaterskolen, og betalte med noget, der ligner en maske om ugen eller sådan noget. Så det var bare om at komme i gang. Harlekin har altid været lidt af en helt. Men Harlekin-maskerne har haft mange forskellige udtryk gennem tiderne. Maskerne her, de er oprindeligt tilbage fra midten af 1400-1500-tallet, eller 1400-1500-tallet, fra det, der hedder Commedia dell'arte. Og en af de første Harlekin-figurer, der overhovedet er, det er Brigella. Brigella er en grum fyr, som er parat til at slå ihjel og så videre. Men han er altså en tjener, og han har de flade kinder, fordi han er vant til at få en på skrinet. Og det viser, at han får den der en gang imellem, og han lader ikke for ret meget at spise. De moderne masker har ikke så meget udtryk som nogle af de gamle tjenerfigurer. For eksempel Truffaldino. Og han er sådan en lidt fiffig figur. Han tror, han kan det hele, og det kan han så ikke alligevel. Og man ser det jo egentlig også på ham, ikke også? Altså, jeg kan lige prøve at tage det er den samme maske, men bare sådan lidt anderledes. Jeg tager den lige på en gang, og så siger jeg... Sådan kunne han godt snakke. Hvad er det, der er fascinerende ved masker? Jamen det er jo det der med, at man kan tage masken på, og så er man en anden. Man kan altså være sig selv og spille en andens rolle, uden at der er så meget degedar. De 4 masker skal nu tilpasses de dansere, som optræder dagligt som Harlekin på pantomimescenen. Men når de begynder at svede i den, og de skal ikke have svedt så forfærdeligt længe, altså allerede efter nogle få forestillinger, så begynder masken simpelthen at passe sig til deres ansigt. Så den vil simpelthen lægge sig ind og blive en del af deres ansigt. Voilà. Så det er sådan set et stykke hud uden på huden. Ja.